Vi er fuld Science IT på en almindelig hverdag. Det er alarm Science IT. 10-4. Det var Preben. Vi har en 403. Ja, så er vi tilbage på slagmarken. Det er en rigtig dunglehoved, så det handler om at holde hovedet koldt. Du der, hvad er din nummerplade? Nu til dags har de studerende ikke særlig meget respekt tilbage over for systemadministratorerne. Så det handler om hurtigt at skabe noget autoritet og vise et fagligt overblik. Den er den kort. Hvad gør den? Den der er en løbhandsel. Ah, det er ikke et godt valg. I mellemtiden har Peter været i gang med hastighedsmåleren. Må jeg så se et studiekort? Er du klar over, hvor hurtigt du downloadede? Men jeg er jo ved at lave en distorkvæse. Det er jeg fuldstændig ligeglad med. Ja, undskyldninger. Dem er der nok af. Men reglerne, de er ganske klare. Min måler tog dig på over 2 megabit. Er du klar over, hvor forsvarligt den opførsel er? Men Edurum er der... Edurum er slet ikke bygget til den slags hastigheder. Det øger risikoen for pakketab gevaldigt. Men det giver ingen mening til CPIP, det... Jamen, det er fuldstændig ligegyldigt. Du får et klip i studiekortet. Der er simpelthen nogen, der tror, de er hævet over reglerne. Og det er så der, vi træder ind. For det er de ikke. Det handler om, at vi alle sammen skal kunne være på Edurum. Der er altid travlt på stationen. Så står der mod Perl. Jamen... Du kan da ikke gå mod Perl. Der, nej, der står mod Perl, men der er ikke fra Perl. Jamen, det forstår jeg ikke. Nej. Det gør jeg altså ikke. Og så sagde jeg til ham, du kan sgu ikke bruge de her hacking-værktøjer på munden. Den er løn! Hold ind til siden! Stop det program! Den er der overklokket, den der! Det sker oftere og oftere, at de unge forsøger at rive mere hastighed ud af deres PC'er. Men den slags er uforsvarligt på sådan et offentligt netværk, som vi har i kantinen. Det nytter ikke noget. Så hurtigt kan ingen maskine med fabriksindstilling oversætte se. Det er klang, det der. Nu kommer du med dit studiekort. Du har 2 klip allerede. Klokken den er 13.49. Og vi inddrager dit studiekort. Ja, der sker altså det, at han får inddraget sin nummerplade i 2 år. Og så kan han ellers få lov til at gå til PC-kørekort igen. Og så håber vi, at han til den tid har lært sin lektie og kan opføre sig ordentligt på internettet. De mange internationale aftaler om udveksling skaber også udfordringer for Science IT, da der nemt kan snige sig illegale studerende ind. Hvor mange ECTS har du? Jeg tror lige, jeg skal gemme til den her taske her. Jeg har omkring 100, men også jeg ikke. Hvad er det her? Ja, vi fandt jo et suspekt datamedie hos en etnisk udseende. Og det er noget, vi altid undersøger grundigt. Der står Buntu på den. Har du hørt om det? Det lyder som en arabisk piratgruppe. Den ser også hjemmebrændt ud. Ubonut. Kanske det er sådan noget etnisk musik. Ja, den slags har jeg sgu aldrig forstået mig på. Jeg er ikke glad ved det her. Ved du hvad? Den her, den konfiskerer jeg, og så tager vi den med tilbage. Den hører ikke til på den her side af døren. Det er jo... Og husk at vi holder øje med dig, så du skal opføre dig ordentligt, når du søger på webben. Alarm, alarm, der er en opstød i kantinen. Jeg gentager, der er en opstød i kantinen.